Hej og velkommen tilbage. Denne her er faktisk min aller sidste Gundam video jeg har lavet, inden jeg gik i gang og stoppede med det og gik mig til noget helt andet. Og vi skal se på MS-06S Saku 2 Charles Snabels Custom Mobile Suit. Og ja, jeg glæder mig til at komme i gang igen med en nyere video her, ikke som så længe til. Så nu skal vi høre på mig igen, den gamle mig, så værsgo. Hej og velkommen til min Gundam Review. Og vi skal selvfølgelig i gang med MS-06S Saku 2 Charge Mobile Suit Custom. Og vi starter med pladerne. Og jeg ved intet om det her. Og det er linsen til øjnene, i hvert fald. For jeg har holdt et øje med nogle andre, der har gjort det. Og det er også linsen, som skal ind under. Så du kan se, den har sådan en lins rundt om her, og så er linsen der. Så der, jeg tror, det er til begge dele. Ellers så kommer du bare og retter mig igen jo. Som du allerede sikkert har gjort. Og næste. B. En anden var A, og det indvendige er skelet, og der har vi joint, arm joints, og ben joints, og arm joints, og krops joints, og ben joints, hænder joints, og videre, vi går lidt hurtigt. Og her har vi, jeg skal ikke sige for meget, fordi nu kigger jeg lige på de andre. Jeg tror, jeg ved det godt, du skal. At det er skulderpladerne. Fordi det kan godt ligne det der. Men det kan være så meget andet jo. Lad os se. Og det. Og her har vi så. Det kan godt ligne det der. Men jeg er ikke sikker, fordi. Jeg tør ikke at sige noget, og ja, hurtigt videre. Kommer vi til D. Der er så meget nyt, jeg ikke aner, så jeg tør ikke at sige noget. Det ligner i hvert fald til skuldrene, indvendige skeletten af skuldrene, som kan gemme sig bag her. Jeg aner det ikke. Og så har vi noget, som hører, som er lang. Det kan godt være, det er til det der, men jeg er ikke sikker, jeg tror ikke, fordi at det bruger vi fjederne, hvis jeg ser den tidligere video. Og her, det kan godt ligne indvendig af skeletten, den lange, og så putter man den røde indvendig, så det kan godt ligne det den. Oh, ja. Og så har vi E. Og det er i hvert fald til jointene, det ligner det i hvert fald. Og så har vi til pistolen. Og nu bliver mig navn igen, nu siger jeg pistol, jeg ved ikke egentlig godt. Saku's machine gun, tror jeg det hed. Eller Saku's bazooka, jeg ved ikke hvad det hører til. Og vi har lidt forskellige her. Og så har vi backpacken. Godt ligner det. Og og her har vi Saku's bazooka, ligner det. Og det er noget til, sådan man kan dreje det med. Og ja, meget nyt igen. Og her putter vi fjederne ind, men først i sådan nogle, ja, nej, jeg tør ikke at sige så meget, men jeg ved det ikke. Men de skal i hvert fald ind der, og så hiver man dem ud. Og her har vi hovedet. Så skal der sådan på. Her har vi. Nej, det er til den ene. Det er til den ene skulderblad. Det er sikkert til den der. Og det er til den anden skulderblad. Til den der. Og i dag vil min telefon gerne fokus i dag. Det er dejligt. Og ja, her har vi G1. Og den er en Y-fit. Det er lidt svært at finde ud af, hvad de hører til.
Og vi kan selv trykke på pause og se, hvad det er. Det der. Det ligner noget til ben. Det kan også være noget til... Det ligner i hvert fald noget til ben. Det her, det ved jeg ikke. Så jeg kan sige så meget, som jeg ikke aner. Det der kan godt ligne, det er det her. Til... Ej, nu skal jeg lige passe på her. Jeg ved det egentlig ikke. Men det sjoveste heller at finde ud af det senere. Jeg kan ikke komme med. Jamen, det er sikkert til Sakus Bazooka. Ved jeg mene. Det er ikke sikkert. Det kan også være noget helt andet til. Så har vi... hvad var det nu? Den hed nummer Hawk. Jeg er ikke helt forkert på den. Men jeg kalder den Sakus Hawk. Det er noget... Det er i hvert fald noget til fødderne. Hælen. Det kan godt lige noget til hælen. Men jeg kan tage fejl igen og igen og igen. Og det kan godt lige noget til midterste af foden af hælen. Men jeg kan tage fejl. Og det ligner noget til... Skal jeg sige det? Til skridtet! Undskyld. Og så har vi så nogle fjeder, vi skal have sattet på, som ikke var i den tid, jo. Nej, selvfølgelig ikke. Og det glæder mig til. Jeg gider ikke åbne lige nu, for det hvis jeg er nu bange for, at det bliver væk. Og så har vi klistermærker. Og den her gang er logoet faktisk sort af Bandai. Og her har vi de små klistermærker. Og det kan godt være, der står noget med 30 års gunpla versioner her på, men jeg kan ikke rigtig se det, for det er så småt. Det der, det ved jeg i hvert fald, det er til øjnene. Håber jeg. Og det der til anklene bagpå. Og det der, det til armene. Vil jeg mene. Fordi jeg kan huske dem, der havde jeg svært ved at sætte på den anden. Og det røg jeg af. Og det der, det er dem, der er på, som sidder på. Og ja, jeg må vel ikke helt galt. Resten er jo bare noget, jeg ikke aner. Men det er sjovest at se, hvad resultatet bliver. Og jeg glæder mig faktisk til at samle det. Og og så venter jeg bare på, at jeg skal forbestille de næste wave. Og vi snakkes ved i. Vi ses ved næste video af Gundam review, hvor jeg har allerede samlet det og viser detaljer af hvad hedder det, bevægelig og sådan nogle ting, inden jeg samler. Og jeg ved ikke, om der kommer slettet scene igen, men det er lidt sjovt. Så tak fordi I vil se den her video også. Hej fra Wicked Mantis! Hej og tak fordi I så mit video, og I kan synes godt om, og subscribe, hvis I vil se mere. Og skriv, hvis der er noget, så jeg vil glædeligt gerne høre jeres meninger, og fortsat en herlig dag. Hej.